Det har måske nok grebet om sig, det har det. Men jeg er kun vicevært. Det skal jeg slet ikke gøre mig klog på. Jeg hænger dem bare op. Men det bliver ved, og det bliver ved. Det er ufatteligt. Der kommer flere og flere. Men der er det så... Ja, der er det min opgave at gå ind og være så rigtig kreativ og få dem op og hænge alligevel. Det skal vi nok finde ud af. ...705.220 direktører. Det måske lige er stramme. Hjemme hos mig, der er der kun én. Det er rigeligt, skulle jeg hilse at sige. Hos Telmore behandler vi vores kunder lidt anderledes. Ja, faktisk behandler vi dem slet ikke som kunder, men som direktører. For hos Telmore sætter vi altid kunderne først.